hvordan vil du gerne have Morgan står, når du starter til... Og hvad vil du kalde det kast egentlig? Easy United. Ja. Yes. Hvordan vil du gerne have, nu står Morgan helt neutralt. Hvordan vil du gerne stå? Nu står sådan her. Jeg har balancen. Det er mod mig. Det er en balancebrydning. Ja. Og jeg gør lige, står sådan her på benene. Sådan helt neutralt. Så jeg kommer med ballen ind under. Ja. Yes. Hvordan, hvis Morgan nu ikke står sådan, hvad gør du så? Samsætningsteknik og lige. Start det lige der. Yes. Så du sådan der igen. Alright. Hvis Morgan nu står frem med et andet ben, og frem med, hvis han nu er sådan lidt venstrekæmpagtig, hvad gør du så? Også nogle benforretninger igen, vil jeg sige. Skal ned der. Yes. Hvis du mødte Albert 2, og han tog fat i dig sådan, hvordan ville du så forsvare dig mod det kast? Hvad skulle man undgå i hvert fald? Jeg skal undgå at... Jeg begynder benene sådan her. Ja. Muligvis laver på modkast. Ja. Det er sådan der. Alright. Men det er jo ligesom, det er jo ligesom når han er, hvis du sådan allerede vil stoppe ham i opløbet, hvad vil du så gøre? Ja, okay. En arm sådan der. Du blokerer den, ja. Ja. Hvad med, tænker på grebet, ja, nu har Morgan jo relativt stærkt greb der. Hvad vil du gøre lige herfra? For det er ikke alt, hvad jeg kan. Først så godt her. Ja. Yes. Så først selv. Okay. Yes. Ja, Godt. Alright. Og du viste en kombination derfra. Kan du vise en kombination ud fra den, hvor hvis den ikke virker, og så tager du noget andet? Så laver den sådan her. Den virker ikke. Ja. Godt på at lave træt sådan der. Yes. Okay. Ja. Har du flere øvelsesteknikker end ECU? Jeg går lige en ventil i nettelser. Ja, okay, det kommer vi til. Hvad nu hvis du møder en, som er væsentligt lavere end dig selv, laver du så også ECU? Nej, det gør jeg ikke. Her er fat i nakken. Ja, hvad laver du så? Holder solen dejligt langt nede. Ja. Kører rigtig meget på benene. Ja. Prøver at snuse så meget, hun kan. Ja. Egentlig godt lide at lave det, hvor du på siden her. Yes, okay. Hvis Morgan nu har fat oven på ryggen, er der sådan rigtig stærkt sådan russergreb. Hvad gør du så? Jeg vil gerne væk. Så meget hun kan. Ja. Hvad er det her måske? Yes. Prøv at få den væk. Ja. Den her. Ja. Du kan så meget hun kan. Bare væk. Den kan væk. Yes. Og så laver den derfra. Strategien kommer væk. Ja. Yes. Okay. Godt. Hvis Morgan har sådan en stærk almindelig nakkegreb, hvordan vil du komme ud af det? Så den er rigtig stærkt højre. Ja. Kom lidt væk. Ja. Ja. Højre op til at skubbe. Venstre op til at skubbe. Bang væk. Du kan køre på hans højre ben. Sæt lidt sådan her. Yes. Okay. Hvis du nu møder en super stærk, og Morgan er også ret super stærk, hvis du møder sådan en virkelig super stærk, så bare virkelig lukker dig ned, hvad gør du så? Hvis han bare har lukket ned, sådan virkelig, ja, lige net op. Hvad gør du derfra? Skal lidt væk. Yes. Hold lidt væk. Ja. Fat på den af nakken. Alt hvad jeg kan. Så jeg kan det. Smæk for den over eller væk med nakken i armen. Okay. Det gør man. Godt. Måske egentlig går videre der, Albert. I skal til at starte jeres kamp. Hvad er ligesom din prioritet nummer 1, når du møder kæmpe? Altid på bag. Okay. Hvad er planen til at gøre det? Stå lidt højere sådan her. Så jeg prøver at gå efter den arm her. Så jeg går lidt på. Jeg vil rundt sådan der. Fat her. Over til det kan køre. Hvordan passer det i forhold til din ECU? Jeg kan så ikke særlig hvad der står sådan her. Så jeg får fat sådan her. Kigger rundt. Den arm her. Ja. Kan jeg lave dem roligt i stedet for. Den går der. Okay. Hvordan starter du kampen med altså helt fra Hajime til greb, hvis du går efter Neo for eksempel? Så hvis jeg er muligt, hvis jeg får fat her, drømmegrebet. Ja, yes. Og fast lidt direkte her, sikkert ikke, fordi jeg prøver at gøre noget imod det. Ja. Så jeg håber, vi kunne det. Okay. Køber op sådan her, og så laver vi det. Alright. Nå, Albert, du har fået dit greb. Du
fået dit favoritgreb, Morgan. Og I begynder at bevæge jer mod din højre. Hvad kaster du så i? Hvis jeg tager meget på, at han vil gerne derhen. Ja, han har meget fart. Yes. Lad os der bruge den fart, vi selv laver lige. Flyt min Hvad så, venstre hvis hånd. han bevæger sig mod venstre i stedet for? Så lægger jeg hvor de begynder her. Udmærket. Der gør jeg det. Og hvad hvis I bevæger jer tilbage? Du har det greb der, okay, den har du måske set. Bevæger jer fremad. Stille over her. Så kan jeg stille den, hvis jeg laver den. Hvis den træder over. Så laver vi det igen. Okay. Og kan jeg få alle 4 retninger også med et normalt kumikartegreb? Hvilke kan jeg spørge nogen kast? Ja, det du synes virker bedst i kamp. Du må faktisk godt sige, hvad kast du har kastet i efter hver gang. Nu roer du sjældent af. Du kan holde den, når du får den, så... Hvad får det efter? Sæt den. Og så er du gør. Kan du ikke vise os en Seo Toshi til venstre under bevægelse? Den er Harisui Komiyashi. Sodosui Komigoshi er stadigvæk til venstre. Udmærket. Og hvis Morgan han har et godt greb deroppe i reværen. Yes. Så kan man lave den samme. Ja, det er stadigvæk samme kast. Hvad tænker du så ligesom over? Jeg har prøvet at lave kastet. Hvis du får godt fat, så bare få dem herhen. Fat på ryggen. Ja, Kom over alligevel. udmærket. Er der en version, hvor du ender i den der Sui Komigoshi stadigvæk, selvom han har godt fast der? Kom her. Ja, præcis. Så Ja, du er stadigvæk vende 180 grader. Yes. Nå, så bare prøv at gøre det her kast. Yes, udmærket. Nå, noget Hitsagoma. Den vil jeg gerne have til både højre og venstre. Og hvad betyder Hisekone? knæhjul. Hvilken slags kast er Hisekone, før du laver det ved? Ashi. Ashi-bars. Og der er Ashi-bars og hus. Proces. Var det ikke til højre? Ja, super. Ja, ja. Rudernakke. Tak. Den til... Yes. Okay, det spørger vi kun om en gang. Nå, en Hikikomigashi. Hikikomigashi. Udmærket. En Solomaki Komi. Venstre, tak. Nice. Og kan få en Tango Toshi. Jeg vil gerne have den, som den faktisk står i bogen. Yes. Yes. Så til venstre med lidt mere realistisk bevægelse.
Jo, super. Jeg vil gerne se 3 forskellige modkast. Så du fortæller bare Morgan, hvad kasten skal lave, og så laver du et modkast til det. Skal jeg løse langt igen? Jeg tænker, du kan finde på noget nyt. Lad os starte med det nye. Spørgben, den... Cool. Hvad var det? Udkast, ja. Ja, jeg ved ikke helt, hvad vi kender. Liashi, Gashi eller hvad sådan noget. Nå, hvad ellers? Super. Kan vi ikke lige se den igen? Morgan kan eventuelt kaste lidt mere igennem. Okay. Ja, hvad hedder det? Det hedder Mushimata. Tsugashi. Yes. Flot. Der mangler en, tror jeg. Du har kun lavet 2, ikke? Det er kun hustru, i hvert fald. Så 1 til modkast. Kan du ikke vise os, hvad er en ret god nummer for noget? Sammensætningen og kombinationsteknikker. Ja. Nå, må vi ikke se noget shimevaser, så må du gerne lige... Yes, du kan bare tage dem fra en ende af og fortælle, hvad der ligesom er vigtigt med shimevaser. Den her. Starter den her. Jeg kommer op bag på. Rammer og kode. Så er roerne. Nu. Super. Man rammer op her. Hvad det er været. Hvor er det bedste at have fat i reværet? Og så højder den nogle her. Ja. Her nu. Det bliver sært. Yes. Og den her. Lige til du også fat i reværet. Højt op. Ja. Hvad er det? Fukui i time. Lige netop. Kan du ikke vise mig en situation, hvor du ender i det? Fordi det er alligevel sjældent, at man møder folk i kampen der. Jeg kan lige få fat i ryggen hurtigt. Hvis jeg kan lave den der glidende ukui ind og fat i. Der er det med begge ben. Så en Sankaku Jime, hvor Morgan angriber dig mellem dine ben. Sådan her. Ned hurtigt fast. Lås her. Ind med armen. Ned med hovedet. Til med benene. Ja. Og virker det nogensinde for dig, at de sådan lige har været sådan ind i den? Det skal ret tit, ja. Men jeg plejer at lave for en vindteknik. Så prøver jeg at lave for en teknik. Yes! Det skal jeg Så faktisk der ligger de skader i det gang. Jeg har oplevet det. Fat i bæltet. Vælg der fat under armen og sæt den med kontrol. Ja. Ind med benene. Og så hiver kan jeg godt lide. Yes. Derfra, yes. Ned til siden der. Yes. Lås sammen. Fat der. Armlås. Hold det væk. Super. Var det Sankaku Jime, du viste? Du viste Sankaku vendeteknikken, ikke? Eller det, man plejer ikke at kalde Sankaku, men Okay, man. du lovede bare, at du lavede den teknik, der endte i den, ikke? Hvorfor hiver du lige i Morgans arm der, inden du... Jeg kan godt lade låse ned. Nej, ikke i den arm, men den Den her? Ja. For så får det sidder helt stramt. Ja. I mine knæ især. Yes. Så han ikke sidder helt nede med den. Ja. Helt op med den her. Så der er lidt stramt rundt halsen. Okay. Ja. Du skal også lave noget Kansetsu-vaser. Hvad er Kansetsu-vaser? Forsvarsteknik. Nej, det er Fusigi-vaser. Det er noget, man laver på gulvet. Armlås, ja. Armlås lige netop. Harden i tagen. Fat her. Fat i armen. Ja, hvad tit er det, at du sådan lige tager Morgans arm bare lige Ej, det er sjældent. i det? Kan du ikke vise en situation, hvor at måske sådan, hvor sådan noget kunne måske ske? Hvis jeg har kastet Morgan, Ja. og han tager hånden ud her, Yes. og så var han lige vælter hen. Ja. Hvis jeg er hurtigt heldig, så fat med halsen her. Ja. Yes, Det skal lige, være- lige netop. Ja. Virker det virkelig, når du sidder så langt oppe? Altså, skal du ikke skubbe Morgan ned på jorden, så du faktisk får lidt kontrol over hans skulder? Så når jeg får benet her, kan jeg også lave waki-katame. Yes. Ja,
det der nu. Ja. Det var 2. Kan du ikke vise os en til situation, der ender i en... Men det var simpelthen fordi jeg har du er faktisk kun vist 2. Det kan virkelig passe. Har I lavet pensum mindre? Nå, hvad er forsvars mod Concetto, Andersen? Forsøg på Randers. Ja. Tager jeg ind til sig, så var jeg på fælden. Så har vi sådan haft den her. Hvis han har fat der, og han ikke lige har utrolig godt fat, så vil jeg gerne tage ind og sådan der. Så jeg får ham tæt til mig, men det er lidt sådan, at Morgan først får fat, så Ja. er han stærk. Ja. Hvad vil du gøre, sådan inden han overhovedet får fat? Hvis Morgan nu havde positionen, men ikke havde fat i din arm. Hvordan vil du så forsvare dig? Ja, så fat. Hurtigt vil det aldrig være. Ja. Så lidt sværere. Så jeg kommer op på. Ja. Og så lægger jeg så arbejde derfra. Okay. Nu er han også flink til at holde sådan lidt åben i dig. Men det er fint. Yes. Jamen, tak for det, Albert. Prøv at give af for hinanden. Og tillykke, du er bestået til Bruns.